Så den på, vi har en account deroppe. Du håber bare, det går galt? Jeg venter. Man skal jo tjene penge på en eller anden måde. Ja, det er rigtigt. Er det smart? Ja, det er dejligt, du har så gjort spildolie. Der var dejligt varmt den morgen, vi kom op.